Jeppe og Nick er bedste venner, og de næste, der skal på scenen. Det er fantastisk. Vi er varmet fuldstændig op, drenge. Klar. Der er 3 dommer dernede. Værsgo. Så skal I helst. Godt nok har vi ikke siddet her uendelig lang tid, men derfor kan man godt kede sig allerede på forhånd. Og jeg vil sige, at på baggrund af hvad jeg ser foran mig her, der keder jeg mig allerede frygteligt. I har stået derhjemme og tænkt, lad mig tage en rød hat på. Og hvis du tager en rød hat på, så tager jeg en høj sort hat på. Men jeg glæder mig allerede til voteringen. Lad mig sige det på den måde. Kom i gang, drenge, og spil ikke min tid mere. Goddag, gåsehud. Er du sindssyg, hvor var det fedt. I er så overlegne, og jeg elsker sådan noget. Det var bare overraskelsesmomentet, der var surprise i det. I er så knalddygtige, altså. Det er helt vildt. Jeg er solgt. Tak. Det er således, at frøken Stein nogle gange lader følelserne løbe af med hende. Derfor er det godt, hun sidder sammen med nogle strikte herrer, som ikke lader sig rive med af pøblen, der applauderer. Men det er krafteddermame godt, det I laver. Det må jeg sige. Nå. Jeg kom med alligevel, hva'? Ja. Altså, bortset fra, I minder mig uheldigt meget om nogle rigtig beskidte drømme, jeg har. Ej, hvordan er det at være inde i Martins Hals hoved? Jeg tror ikke, der er så meget plads. 3 blændende jer, vi ses! Hvor drenge, super fedt, ikke? Hvordan gjorde de det? Det ved jeg ikke. Men de kan noget, de der knægte. Ja, de har det, vi kalder talent. Ja. Især Julie Steinke var vild med robotdrengene. Lad os kigge lidt nærmere på den anden dommer i panelet.